God aften, kære alle sammen. Jeg skal lige have rettet kameraet, så jeg er sikker på, at vi har tingene, som vi skal være. Sådan der. Hej, mit navn er Lone Rasmussen, og jeg har stiftet Karmaklubben, som startede i København for 10 år og 2 måneder siden, nemlig i oktober 2008. Og jeg kan se inde på vores forskellige Facebook-grupper, at der er kommet rigtig mange nye her på det sidste. Og så tænker jeg, at det kunne være meget passende at lave en lille fortælling om, hvordan Karmaklubben startede, hvordan de har fået ideen til det, hvad Karmaklubbens formål er, hvad man kan vente sig af en karmafest, og ja, hvad jeg ellers kan komme i tanke om. Karmaklubben startede som sagt i København i oktober i 2008. Og Karmaklubben startede, fordi at jeg blev simpelthen så indigneret og frustreret. Og nogle gange, så kan man godt prøve at undgå sådan negative følelser, men nogle gange, så er det også virkelig, virkelig, virkelig gavnligt at blive virkelig sådan pissed, hvis man altså sætter sig for at gøre noget ved det. Og det skete en aften, hvor jeg var på et Københavns diskotek til åbningen, klokken den var 1:45 om natten, og der var et rigtig fint stort dansegulv. Der var en masse mennesker, som stod rundt om dansegulvet, og så var der en DJ. Og DJ'en, han havde simpelthen sådan en god fest. Han spillede lige præcis den musik, han godt selv kunne lide. Problemet er bare, at dansegulvet var gabende tomt. Og de mennesker, som omkransede dansegulvet, de stod alle sammen sådan og vrikkede en lille smule. Og jeg elsker at danse, og jeg var udelukkende mødt op til det her, fordi jeg tænkte, åh, jeg trænger til at komme ud og danse. Ved ikke, om I kender den følelse, man sådan trænger til at... Ja. Og så gik jeg så op til DJ'en og prikkede ham sådan venligt på skuldrene, og så sagde jeg, ved du hvad, jeg kan simpelthen se, at der er rigtig mange mennesker, der gerne vil danse, fordi jeg kan se, at de står og vrikker. Så kunne du ikke spille et eller andet, sådan, et eller andet der får folk ud på dansegulvet, sådan noget Nick & Jay eller sådan et eller andet hitliste musik. Fordi den slags musik, han spillede, det var sådan noget lidt instrumental, et eller andet, ingen kendte. Og så tog han så de der øredutter af, og så kigger han på mig, og så siger han, altså, den musik, jeg spiller, det er jo det, der er den fede musik. Og så må jeg jo bare opdrage lidt på folk. Og tænk, da jeg fik det svar, ikke? Jeg blev simpelthen så irriteret. Så jeg vendte om på hælen og cyklede hjem. Og på vejen hjem, så tænkte jeg, nu laver jeg simpelthen en fest, som jeg selv gider at gå til. Og det skal være en fest, hvor for det første skal alle være velkomne. I København på daværende tidspunkt, altså i 2008, der var der meget med sådan noget med VIP-lister, og der var en eller anden trend med, at man kunne blive hentet i limousiner, jeg ved ikke hvad. Og jeg tænkte bare, min fest skal bare være totalt åben for alle. Uanset om man er smart eller ej. Og så tænkte jeg, og det skal være sådan noget, hvor at DJ'en spiller musik for at gøre gæsterne glade. DJ'en skal ikke spille musik, som vedkommende selv synes er mega fest. Han skal spille for gæsterne. Og det sidste, det var sådan lidt mere flyvsk i det, det var, at jeg ville gerne lave en fest, hvor der bare var god energi og glæde. Jeg ved ikke, hvordan I har det, men der, hvor jeg har oplevet den bedste stemning, det har faktisk været til sådan nogle salsafester. Jeg danser salsa i min fritid selv. Og jeg har oplevet mange sådan, hvad skal man sige, sådan normale gå i byen steder, hvor det kan blive sådan lidt, måske, hvad kan man kalde det, måske lidt kødmarkedsagtigt og lidt sådan, I ved. Det er som om, at folk har sådan styltet sig op til at komme afsted, og der kan mangle lidt en livsglæde nerve. Så jeg satte min cykel der, da jeg var hjemme klokken, havde måske været 3:30 eller sådan noget om morgenen, natten mellem lørdag og søndag. Og så fandt jeg i min skrivebordsskuffe, der havde jeg en bog liggende om, hvordan man bygger en hjemmeside. Så jeg tog bogen op af skuffen og gik i gang med at bygge den her hjemmeside, og så tænkte jeg, at det skal også hedde et eller andet det her, for jeg begyndte sådan at skrive konceptet og hvad det var, og jeg var også, gik mig også meget af, at jeg skulle vælge musikken, fordi det skulle faktisk være en fest, jeg selv gad at gå til, og så håbede jeg, at der var nogle andre, der ville med. Og så da jeg havde lavet hjemmesiden, så kunne jeg have et navn. Jeg sad sådan og tænkte lidt, og noget med god energi og glæde, og jeg tykkede sådan frem og tilbage, og så pludselig kom det til mig, Karmaklubben. Og jeg var lige omkring sådan noget klub karma og karma klub, og sådan, så tænkte jeg, nej, det skal være dansk, det skal være sådan fuldstændig, totalt familiært og hyggeligt. Og det var sådan, Karmaklubben blev født. Og da jeg havde sådan tænkt det hele igennem, så ringede jeg til en veninde, som på daværende tidspunkt havde et diskotek i København. Og så sms'ede jeg hende på min gamle Nokia 3310,
og spurgte, om jeg måtte låne første salen på hendes diskotek til at lave en fest. Og det måtte jeg selvfølgelig gerne. Og så sagde hun, hvornår skulle det være, og hvornår skal det starte? Og jeg var sådan, jamen det skulle starte den dato kl. 20. Og så fik jeg sådan en besked tilbage. Altså er du bindegal, der er jo ikke nogen, der går i byen kl. 20. Og så skrev jeg meget optimistisk, jeg vil gerne ud og danse kl. 20. Så det er der sikkert også andre, der gerne vil. Og det kunne jeg jo reelt ikke vide overhovedet. Og så fordi jeg har, så fik jeg så lov til at sætte krydset i kalenderen. Og fordi jeg har skrevet, jeg skrev en bog for 10 år siden, som hedder For pæn pige til powerprinsesse, så jeg havde en mailingliste. Og så havde jeg selvfølgelig også nogle søde venner, som er gode til at møde op, når jeg har fået en eller anden idé. Så jeg sms'ede ud til alle dem, jeg kendte, og jeg skrev ud til min lille mailingliste der i Outlook, og sagde, at nu var der altså dansefest. Og til den første fest, så var det med min gamle hvide iPod, der blev brugt som musikinstrument, skulle jeg sige. Og så kom der 17 af mine venner, og vi havde en fest. Vi dansede rundt, og vi var svedt helt ned imellem tæerne. Det var alle tiders, og jeg tænkte bare, hold kæft, hvor er det fedt det her. Det skal vi gøre igen. Og det gjorde vi så. Og den næste gang, så kom der, jeg tror, der kom et par 30, fordi der var rigtig mange, som havde haft, eller ja, rigtig mange siger, der var 17, ikke? Altså, der havde haft det sjovt. Og de havde så inviteret nogle mennesker, og så startede det så faktisk på den måde. Og de første halvandet år i København, jeg tror ikke, vi kom over 60. Men vi havde det simpelthen så sjovt. Og så var Facebook jo kommet til verden, og så bredte nyheden sig til Aarhus. Og jeg fik mange mails og Facebook-kommentarer fra Aarhus, og folk sagde, at vi vil gerne have en karmaklub heroppe. Og så, hvad hedder det, så sagde jeg sådan, det må vi jo gøre så. Og så ringede jeg til en, jeg havde mødt et eller andet sted i Aarhus, og sagde, at jeg skal bruge et sted at holde en fest og en DJ, kan du hjælpe med det? Ja, jamen det kunne han godt. Og bum, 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 så havde jeg fået et sted og en DJ, og så åbnede karmaklubben i Aarhus. Og der gik også et halvandet års tid, før det sådan rigtig havde spredt sig. Og jeg kan faktisk huske, hvordan det var i Aarhus. Det var, der startede jeg i oktober 2010. Og jeg kan huske, at i januar 2012, så væltede det ind ad døren med gæster. Og den daværende DJ Mikkel og jeg kan huske, at vi sådan kiggede op. Jeg stod hen ved indgangen og hilste på folk. Og han stod op i sin pult, og han var sådan, hvad sker? Og jeg var sådan, det ved jeg ikke. Og så var det blevet et hit i Aarhus. Og det, der er jo så fantastisk, og det, der gør, at Karmaklubben kan eksistere, det er, at I, som er gæster hos os, er så ufattelig gode til at sprede budskabet i jeres omgangskreds til jeres mænd og koner og kærester og søskende. Og jeg har også hørt folk omtale Karmaklubben i butikker. Det er meget skægt. Jeg stod engang i et omklædningsrum, og så i dem ved siden af, de snakkede om Karmaklubben. Det var meget skægt. Så på alle mulige og umulige måder, og så selvfølgelig Facebook, der er folk rigtig gode til at tagge hinanden, så et stort tak til alle jer, der gør det. Så åbnede vi i Odense i 2014, og det var sådan set det samme. Der har, kan man sige, der har jorden jo været gødet, og der var også stemmer derovre via Facebook og på mail, som sagde, at vi vil gerne have en karmaklub her, og så skete det. Og så har vi også åbnet i Aalborg her i 2018 i april. Så det er et fantastisk fællesskab, der er blevet bygget op. Og der er simpelthen så mange fantastiske historier, man kan fortælle om karmagæster. Noget, som gør mig rigtig, rigtig glad, det er, når folk får en ny omgangskreds, eller får den omgangskreds, de har i forvejen, præsenteret for nogle nye sjove ting, man kan lave. Blandt andet så har vi i Karmaklubben en DJ, selvfølgelig, dem har vi en del af, og en af gæsterne, de er blevet rigtig, rigtig gode venner, altså de er buddies og homies, og de rejser sammen, og de laver armbøjningskonkurrencer, sådan noget med, at jeg ved ikke, om det er 50 armbøjninger, sådan noget, de laver hver morgen, og så sender de sms'er til hinanden, at nu har de lavet armbøjninger, og de er simpelthen bare, de er bare blevet kammerater, og det er så skønt at se. Og så har vi jo rigtig mange, som har fundet nye bekendtskaber. Og det, jeg er selv meget glad for mennesker, og jeg synes, det er fantastisk, at man, uanset hvor ung eller gammel man er, så kan man eksponere sig selv for nogle nye input, fordi det gør simpelthen livet rigere. Og hvis man er glad for at danse, og hvis man synes, at det giver mening det her med at gå ud tidligt, og man synes, det giver mening det her med, at vi hører noget musik, som man bliver i godt humør af, så er der en god chance for, at man har en god aften. Noget af det, som også virkelig, virkelig varmer mit hjerte, det er Karma Ambassadør Korpset, og det er mine karma-værtinder.
i de første 6 år af Karmaklubbens historie, der var jeg med til alle fester selv. Og jeg kørte simpelthen så mange kilometer rigtig sent om natten i min bil. Og jeg tog rigtig, rigtig mange ture med Molslinjen. Og så stod mit helbred lidt af på det hele. Og så blev der så udviklet Karma hvert indekorpset. Og der har vi i København, der har vi Johanne, og vi har Tejna i Aarhus i København. Og vi har Julie, og vi har Louise i Odense. Og i Aarhus, der har vi Anne Mette og Sanne. Og i Aalborg, der har vi Mette. Og det er skønne mennesker, som står og byder gæsterne velkommen i døren. Og nu er der måske nogen af jer, der tænker, hvorfor står man og byder folk velkommen i døren? Altså folk kan vel godt finde ind ad døren? Ja, ja, det kan de sagtens. Men det kommer så faktisk af, at Karmaklubben, selvom den, kan man sige, er stor nu, den er jo startet som min fest, og det er stadigvæk min fest, fordi det er mig, der bestemmer, hvilken retning den går i, og hvad for noget musik vi spiller, og det er mig, der kommer med alle de kreative idéer. Og jeg, måske er det sådan et gammeldags, det ved jeg ikke. Men jeg er sådan opdraget med, at man hilser på de folk, der går ind af ens dør. Så det kan godt være, at vi ikke er hjemme i min lejlighed, at vi er et fremmed sted, men det er jo stadigvæk, kan man sige, mig, der er inviteret til fest. Og jeg synes bare, det er almindelig god opdragelse at hilse på folk. Og man kan sige, at mine værtinder og karmaambassadørerne, de repræsenterer jo mig ved de her fester. Og så ved jeg, at de er lige så glade for at se jer, som jeg er. Og det er så rart, når man kan mærke, at ens danseglæde og livsglæde og hvad skal man sige, lyst til at gå ud, at der er andre mennesker, der deler den. Så det er deres fornemmeste opgave. Og hvad kan jeg mere fortælle af dejlige ting? Jo, så kan jeg fortælle en lille smule om, hvordan det kan være, at Karmaklubben bliver ved med at hedde Karmaklubben. Og så kan I måske spørge, jamen, har du nogensinde overvejet at lave navnet om? Nej, det har jeg ikke. Men der er rigtig mange, som har sagt til mig, at Karmaklubben er et lidt misvisende navn. Fordi det kunne lyde som om, at man danser rundt på bare fødder, og drikker chai-te, og man kun kan få gulerodssaft og ingefær shots i baren. Og det kan jeg sådan set godt forstå, at man kunne tro. Men nu er det altså sådan, at jeg har skabt Karmaklubben. Fordi det at komme ud og danse og have en sjov aften, og tage sin kæreste under den ene arm, og sin veninde under den anden arm, eller to veninder under hver arm, eller to kærester under hver arm, eller hvordan man nu har indrettet sit liv. At gå ud og have en god aften sammen, det gør, at uanset hvad udgangspunktet er, så stiger ens humør en lille smule. Og når ens humør stiger en lille smule, så er det alt andet ufortalt lettere at træffe gode valg for sig selv. Og når man træffer gode valg for sig selv, så er man nemmere at have med at gøre for sig selv, og så er man et bedre medmenneske, man er en bedre kæreste, man er en bedre veninde, fordi man har lidt mere overskud. Og jeg er godt klar over, at hvis man har det rigtig, rigtig, rigtig svært, eller står i en rigtig, rigtig svær livssituation, så er det ikke Karmaklubben, som kan redde en ud af det. Men hvis man har det rigtig svært, så har man brug for et lille løft, og man har brug for lige at lægge det, man står i, lidt på afstand. Og det kan en god fest, hvor man virkelig får danset igennem, det kan det altså virkelig bidrage til. Så det er derfor, Karmaklubben hedder Karmaklubben. Det er simpelthen, fordi når man er i bedre humør, så handler man bedre, og man høster jo konsekvenserne af sine handlinger. Så jo bedre handlinger man udfører, jo bedre konsekvenser. Så Karmaklubbens navn bliver ikke lavet om, og jeg ved udmærket godt, at det måske vil gøre, at der var nogen, som er lidt bekymret for, hvad Karmaklubben, om det nu er sådan en hippie-fest. Men så må I hjælpe mig med at fortælle dem, at det er det ikke. Og jeg har simpelthen tillid til, at det kan man godt sætte sig ind i, hvis man undersøger det en lille bitte smule. Og jeg ved også, at der er rigtig mange, der har tøvet og tænkt, ah, det der karma, bum, bum, bum. Og sådan er de så kommet ind til Karmaklubben, hvor de ser, der ryger shushu ned i lange baner, og folk står og hopper på gulvet. Så overgiver de sig, og det er jo simpelthen så dejligt. Der er også nogen, der ikke kan fordrage Karmaklubben, og ved I hvad, det har man lov til. Det er ikke for alle. Der er nogen, der synes, at musikken er for høj, og den skulle være lavere, og der er nogen, der synes, at vi skulle spille noget mere Paul Krebs, og noget mere Gnags, og noget mere AC/DC, og noget mere Metallica. Men det gør vi ikke, fordi Karmaklubbens musikprofil, det er danseglad pop.
Så det vil sige, det er den musik, man støvsuger til, eller man kører for stærkt til, skulle jeg sige. Det håber jeg ikke, der er nogen af jer, der gør. Men I forstår, hvad jeg mener. Det er sådan danseglad popmusik. Og vi gør meget for at vise på vores forskellige Facebook-grupper og opslag, hvad der er for en slags musik, vi spiller. Og så er man altid velkommen til at ønske. Jo, den sidste ting, jeg kan fortælle jer, det er, at vi får meget ofte forespørgsler på, om vi er en single-klub. Og det er vi ikke. Det er vi ikke. Der er vidunderlige, gode, gode mennesker, som har til formål at lave fester og arrangementer, som bringer folk sammen, så de kan finde kærlighed og eller sex. Det er ikke Karmaklubbens mission i verden. Det er det simpelthen ikke. Min mission og min tanke og min intention og mit formål med Karmaklubben, det er at lave en revolution i det danske natteliv. For mig giver det ingen mening, altså ingen mening, at man holder op med at gå ud og danse og more sig, bare fordi man får en kæreste. Jeg er med på, at det ikke nødvendigvis ens kæreste nødvendigvis måske har samme danseentusiasme og den samme danseglæde, som man selv har, men jeg kan fortælle af egen erfaring, at der er masser af kærester, som har det fint med at gå i biografen med vennerne, og så kan de komme forbi Karmaklubben og hente en. De kan også stille sig i baren og snakke med nogle andre, mens man er ude at danse, og så kan man komme hen og kysse dem og få en øl. Eller den ene kan, det ved jeg, gå i strikkeklub, og den anden kan gå på Karmaklub. Og så kan man mødes derhjemme og kysse en hel masse, fordi så er man begge to blevet fyldt op af noget, som man glædes af. Der er ikke nogen fornuftig grund til at holde op med at gå ud og danse, hvis man ellers er glad for det, fordi man får en kæreste. Og noget af det, som virkelig glæder mig, det er de par... Jeg har jo drevet Karmaklubben i 10 år, så jeg kender jo mange folk, mange af gæsterne. Og det er jo så fantastisk at se, hvordan at mange af dem prioriterer at få passet børn, så de kan komme ud og danse, og man lige kan glemme hele trumrumhalløjet for en aften. Og det er simpelthen til at finde babysitter, når vores fester slutter ved midnat. Hvis man skal i byen på den traditionelle måde, så er man måske hjemme ved 3-4-tiden, og så hele næste dag ødelagt, og det kan måske være lidt mere tricky. Men med vores koncept, der kan det altså godt lade sig gøre. Så har vi noget med alder. Og det synes jeg er næsten det skæggeste spørgsmål, fordi jeg får mange spørgsmål, både på over hvad hedder det, mail og Facebook, men faktisk også når jeg sådan bevæger mig ud i verden, så er der nogle gange nogen, der kommer og siger, er du ikke hen til at lave de der fester? Jeg siger, jo, det er jeg. Og det er jo dejligt at møde jer derude også. Folk spørger ofte, hvad er det for nogle mennesker, der kommer i Karmaklubben? Hvor gamle er de? Og ved I hvad? Vi registrerer jo ikke vores medlemmer, så det kan vi ingen som helst idé om. Men jeg ved, at for nogle år siden, der var vores ældste gæst, var han 74 eller 76, og det er altså nogle år siden, og han kommer stadig i Karmaklubben. Og vi har gæster, som er altså omkring 20. Og jeg ved ikke, hvad ligger størstedelen? Ligger de måske i mellem 30'erne og 40'erne, tror jeg. Og det, som man skal huske med sådan noget aldershalløj, det er, der er simpelthen mennesker på 25, som er fuldstændig firkantede og forstokkede inde i hovederne. Og så er der folk på 65, som er mega eventyrlystne og ud af boksen tænkende og totalt livsappetitlige. Det der med alder, altså jeg har aldrig gået op i alder selv. Jeg har venner i alle aldersgrupper og har haft kærester i alle aldersgrupper. Så for mit vedkommende, jeg er ikke en, der tænker i alder. Jeg tænker mere i, om man er på bølgelængde med hinanden. Og derfor så bliver Karmaklubben aldrig sådan en, vi laver fester og hører musik, der hører et eller andet specielt og ti til. Det kommer simpelthen ikke til at ske. Vi kan godt lave nogle temafester ind imellem, for dem, der godt kan lide en musik. Kategori, eller hvad man skal sige, men det her med alder, og jeg ved godt, det ikke er alle, der har det som mig, men det er simpelthen, så ved I, hvad baggrunden er. Og det er jo fuldstændig fløjtende ligegyldigt, om folk, de er 25 år yngre eller ældre end en, eller om de er 15 år yngre eller ældre end en, hvis man har det sjovt. Det er fuldstændig underordnet. Og jeg glæder mig meget over de venner og bekendte, jeg har, som er alders, som ligger over en bred aldersgruppe. Så det er altså det med bølgelængde, det handler om. For mit vedkommende i hvert fald. Og derfor er det også sådan til festerne. Så det var sådan lige, hvad jeg kunne finde på at fortælle jer om Karmaklubben. En stor og kærlig velkomst til alle jer nye.
Jeg kan jo se på vores forskellige grupper og sider, at der er kommet mange af jer til for nylig. Og en kærlig, kærlig tanke til alle jer, der har været med siden begyndelsen. Det er der jo rigtig mange af jer, der har. Og som jeg sagde tidligere i videoen her, så er jeg fuldstændig klar over, at der er rigtig mange af jer, som er rigtig gode til at fortælle om Karmaklubben. Og det er jo på den måde, at vores fællesskab vokser. Og det er den måde, hvorpå I hjælper mig med at lave en revolution i det danske natteliv og den danske sådan, kultur omkring det at gå ud. Sådan at man starter tidligere, og at man går ud, uanset om man er i forhold eller ej. Men det er bare en måde at både sådan genoplade sig selv og lige blive sat i kontakt med sin danseglæde og livsglæde, hvis man har brug for det. For det er en dejlig og ufarlig og meget nærende måde at gøre det på. Og så får man også motion. Kære mennesker, tusind tak, fordi I kiggede med. Jeg glæder mig til at se jer til festerne ude omkring i Danmark.